Velkommen til CPOS hjælpevideoer. I denne video vil jeg gennemgå administration af kataloger i CPOS. Et katalog i CPOS er det, der styrer knaplayout på de individuelle kasseapparater. Det kan være individuelt for hvert kasseapparat, eller det kan være det samme på flere kasseapparater. Nu vil jeg gennemgå, hvordan vi laver det her knaplayout. Først vi trykker på menupunktet ude i venstre side katalog. Herefter fremkommer administrationen af kataloger. Vi starter med at oprette et nyt katalog. Det kalder vi Kasper Test. Og vi trykker indsæt. Herefter trykker vi på redigere for at redigere, hvordan knapperne er placeret i det her katalog. Der fremkommer så et nyt vindue, et pop-up vindue, hvor vi ser vores katalog, som det ser ud nu. Katalog består af en hel masse sider, som vi ser herover. Der er godt nok ikke nogen i det her katalog lige i øjeblikket. Det består af katalog. Det er herinde alle knapperne skulle være placeret i de individuelle sider. Og herover der har vi de varer, vi kan trække ind i vores katalog. De er grupperet i varegrupperne, hvor man kan selekte de individuelle varegrupper og få hævet dem frem, produkterne i disse frem. Vi starter med at oprette en ny side i vores katalog her. Den kalder vi forside, for det er den vi ønsker at have på forsiden. Den giver vi en farve. Den laver vi til og trykker tilføje. Når vi har tilføjet en side, så kan vi klikke på edit på den. Den første side, der altid bliver oprettet, er tilføjet som forside. Dette kan dog ændres senere hen, hvis man ønsker en af de andre sider til at være forside. Vi trykker nu på annullere igen og tilføjer to ekstra sider. Vi tilføjer en, der hedder sodavand. Og den laver vi red i farven. Og så tilføjer vi en, der hedder varer. Og den gør vi grøn. De er alle tre nu fremkommet heroppe. Vi har vores forside, vi har vores sodavand, og vi har vores varer. Jeg kan nu se, at der er en stavefejl i min forside her. Jeg trykker derfor på edit og går ind og redigerer det til at stå forside i stedet for. Trykker på opdater, og det er nu opdateret om. Vi er stadig i editering af vores forside, og vi ønsker nu at trække nogle links ind til kategorierne eller varegruppe til siderne, sodavand og varer. Vi klikker en enkelt gang på sodavand og holder knappen nede og trækker derefter sodavands siden ind, og der er nu oprettet et link fra forsiden ned til sodavandssiden. Det samme gør vi med varer. Trækker vi også ind, og der er nu oprettet et link til varer også. Trykker herefter på gem for lige at gemme de data vi har lavet indtil videre. Nu vil vi gerne have nogle varer ind under sodavandssiden og varesiden. Vi starter med sodavandssiden, hvor vi klikker på edit. Se, der er ingen varer i den, eller links til andre sider for den sags skyld. Vi går herover i højre side og vælger varegruppen varer. Og der har vi et produkt, der hedder bonbonlossepladsen. Det produkt trækker vi så lige ind her. Nu kommer vi lige i tanke om, at vi faktisk også gerne lige vil have et sodavand ind her, fordi det er meget praktisk nogle gange. Så vi trækker også lige et testsodavand ind her. Den er så også placeret. Vi trykker herefter på gem for at gemme dataene. Og de to knapper er nu oprettet. Vi gør det samme ned under varekategorien, hvorefter vi vælger sodavand. Trækker. Dem vil vi så gerne have to af herinde. Fordi det kunne være meget praktisk, at man kunne klikke på to forskellige steder på skærmen, hvis det er et behov. Herefter klikker vi på gem igen. Og vi er nu færdige med at konfigurere vores layout for det her katalog. Vi lukker derefter det pågældende pop-up vindue og er tilbage til administrationen af katalogerne. Det var alt for administration af kataloger. Tak fordi du kiggede med.